Har du også dage, hvor du træner, sover fint og stadig mangler energi? Jeg er typen, der cykler, løber og tager i fitnesscenteret flere gange om ugen, så jeg er meget aktiv, og derudover har jeg også et arbejde, der kræver meget overskud. Før Tribecore kørte jeg på kaffe og pre-workout, og jeg fik et kick, men det holdt aldrig, og energien faldt alt for tidligt. Jeg passede både min træning og min søvn, men alligevel følte jeg mig altid flad omkring eftermiddag, og det var altså både i hovedet og i kroppen. Med Tribecore følger jeg mig på, og det er altså både fra morgen til aften. Tribecore er et danskudviklet alt i et kosttilskud med 52 aktive ingredienser, vitaminer, mineraler, kollagen og præbiotika, energi og mental klarhed med blandt andet B12, magnesium og jern, støtter restitution og tarm, ingen koffein, ingen crash. Og så smager det også bare vildt lækkert, så du faktisk glæder dig til det. Og jeg er ikke den eneste. Der er gode anmeldelser fra brugere, der mærker mere overskud og stabil energi uden stimulanser. Du får 30 dages tilfredshedsgaranti, så det er helt risikofrit. Så hvis du også vil have mere overskud både i hverdagen, men også til træning, så prøv Tribecore.